Copenhagen Love Handle startede efter jeg havde bygget min egen cykel op, og jeg manglede håndtag til den. Men synes at de, der var tilgængelige på markedet, ikke rigtig levede op til mine krav om høj kvalitet, materialevalg og design. Derfor besluttede jeg mig for at lave dem selv, og snart var der efterspørgsel på dem, og jeg tænkte, ja, hvorfor ikke? Det er de bedste håndtag, jeg har haft selv, og jeg vil gerne give andre muligheden for at få samme oplevelse. At give hver en detalje opmærksomhed igennem hele processen er for mig indbegrebet af det, der er håndlavet. Det er kommunikation mellem øjne og hænder. For mig var det vigtigt, at processen lige fra udvælgelsen af skindet, tråden og farverne og selve udførelsen bliver gennemgået helt minutiøst. For kun med de bedste komponenter får man det fuldendte produkt.